det kommer sådan meget hårdt og meget lige på. Det er sådan en følelse, hvor det gør helt ondt ned i maven. Man er helt nede i et sort hul. Hvert år bliver tusindvis af danskere ramt af kærestesorger. Og selvom det ikke er en direkte sygdom, så kan det stadigvæk gøre rigtig ondt. Derfor så bugner nettet og aviserne også med rigtig mange bud på, hvordan man skal komme videre. Og vi vil prøve at undersøge, om de holder. Ja, jeg tager ud på Marselisborg Gymnasium i dag, og der vil jeg ud og snakke med en masse unge mennesker om, hvordan de har det med kærestesorger, og om de måske har nogle gode råd, de kan give videre. Og jeg vil tage til Odense for at møde Juliane, som har oplevet kærestesorger på nærmeste hold. Lad os komme afsted. Klokken er snart 11:30, og så er det spisefri kvarter på Marselisborg Gymnasium. For at få eleverne i den rette stemning, pynter jeg op med balloner og girlander. Det første, jeg vil spørge dem om, er, hvad kærestesorger er for dem. Det er vel at være ked af det, efter at man har mistet sin kæreste. Og det fylder meget, man tænker ikke på så meget andet, når man har kærestesorger. Man får sådan ikke sådan nogle fysiske træthed eller noget. Jeg tror bare, man får sådan lidt ondt i maven, fornemmelseagtigt, og det bliver sådan lidt hårdt på en eller anden måde i hovedet. I mellemtiden er jeg ankommet til Odense for at mødes med 23-årige Juliane Lacour. For 3 måneder siden blev hun forladt af sin daværende kæreste, og det førte til en voldsom kærestesorg. Når jeg sådan sidder midt i det, så kan jeg så godt ryge 2 pakker cigaretter. Det er som om, man lever sådan lidt til den næste cigaret, ikke? Om det er svært at få noget føde indenbords og sådan noget, så ja, det er bare sådan, man tæller jo bare minutter, og det eneste, man sådan ser frem til, det er jo bare den der skide cigaret, ikke? Jeg har da også prøvet det der med at sige, men nu har jeg bare simpelthen så meget, jeg skal ud med, jeg løber en tur eller et eller andet, ikke? For sådan bare, og så løber jeg bare indtil jeg er ved at brække mig, ikke? Altså bare sådan for at få det ud af kroppen. Man har ikke nogen fornemmelse af tid, man har ikke nogen fornemmelse af dage og sådan noget, for man sidder bare der i sin egen lille boble, ikke? Og kan ikke rigtig finde ud af at komme videre, og tror, at de her følelser, man sidder med, de varer en evighed. Så jeg vil sige, når man får kærestesorger, så rent fysisk set, så begynder man at gøre mere ud af sig selv, vil jeg sige. Men det er nok mere for at gøre den person jaloux på et eller andet plan, så man er sådan lidt, ja, fuck dig, eller. Altså, man kan jo gøre en helt ud af takt med sig selv. Altså, nogle bliver også kede af det, at man sådan, så begynder man at spise helt meget, eller også så spiser man slet ikke, fordi man får det så fysisk dårligt. Når man bliver ramt af kærestesorger, så føles det som om, at ens hjerte det går i stykker. Men det er faktisk ikke i hjertet, at sorgen befinder sig. Det er i hjernen. Og blandt andet så ændres blodgennemstrømningen faktisk også til hjernen, og det gør, at man kan få fysisk ondt nogle steder i kroppen. Amerikanske undersøgelser viser også, at det er de samme centre i hjernen, der aktiveres, når man bliver ramt af en hård kærestesorg, som når man bliver skoldet eller forbrændt. Det satte en masse tanker i gang hos Juliane, da hendes ekskæreste slog op. Man kommer til den der erkendelse af, at når alting kommer til alt, så er man jo egentlig alene. Og det er jo en vildt hård erkendelse egentlig at komme med, ikke? At man føler sig utrolig ensom. Og der er bare ikke noget familie eller nogen venner, der kan fylde det der tomrum. Og man har jo hørt diverse historier om folk, der har været i forfærdelige kærestesorger, hvor man sådan har tænkt, jamen, altså slap dog af, ikke? Men man ved det bare ikke, før man er i det, hvor uendelig, ubeskriveligt smertefuldt det er. Og det er også svært omkring det der med ens omgivelser, fordi så spørger folk, jamen, hvad er det der, hvorfor er du så ked af det? Altså, du er helt nede i et sort hul, og du kan ikke komme op igen. Og så sidder man der og siger, jamen, det er kærestesorger. Så tror jeg, folk har en sådan sted og tænker, nå, er det bare det? Du har jo ikke mistet nogen, der er jo ikke nogen, der er døde. Gode råd og hjælp er vigtigt, når man skal ovenpå igen. Det, der kan hjælpe meget, det er i hvert fald sådan noget med, at man har noget at snakke med dem. Om det så er gode venner eller veninder, eller måske en voksen. Altså, jeg tror måske, at jeg taklede det forkert ved at ikke at kontakte nogen og ikke snakke med nogen sådan rigtigt. Fordi det hjælper sgu ikke rigtigt. Nej. Så jeg tror... Vigtigt lige at komme ud af sin egen lille lorteverden. Jeg plejer at give de råd, at man bare skal score. Så lader lidt. Hvis man er ked af det, så skal man også have lov til at være ked af det, og ligesom sådan reflektere over det. Som, altså, at være ked af det er jo også en god ting, fordi at man har jo forhåbentlig været glad for det forhold, man har været i.
En af dem, der har haft størst betydning for Juliane i tiden efter bruddet, er hendes rumbo og veninde, Michaela. Du har været med fra starten af, ikke? Så du har jo bare sådan, altså været med til sådan, man kan sige, du har bare spillet den her rolle, der hedder Juliane, altså lige rykke lidt i mig en gang imellem, Juliane, husk lige på det her og det her og det her, ikke? Altså, kom nu ud af den trance, du har en mur op lige nu og sådan noget. Du er med sådan hele tiden at sige til mig, Juliane, det du gør lige nu, det er ikke godt. Altså, nu må du så sådan at komme videre, ikke? Ja. Faktisk var Juliane så langt nede, at hun ringede til Livslinjen, som især hjælper unge med selvmordstanker. Jeg kan huske, at du sagde til mig, altså på et tidspunkt, der havde jeg det som om, at det var lige meget, hvis der var en, der kørte ind i dig, for eksempel. Altså det var ikke så meget med, at du selv gjorde det, men det at, altså hvis du døde, jamen så var det også okay. Ja. Jeg følte, at mit liv var revet i 10.000 stykker, ikke? Altså... Ekskæresten blokerede hurtigt Juliane på Facebook. Derfor har hun i dag ikke mulighed for at følge sin tidligere flamme. Sidst hun så billeder af ham på Michaelas telefon, brød hun grædende sammen. Nu prøver hun igen. Det er stadigvæk svært. Altså, jeg synes ikke, der er nogen tårer, der sådan presser på, men jeg er jo lige ved endelig at kigge på, hvem der har liket det, ikke? Altså, for fanden. Så der er jo stadig et eller andet, altså, hvor man sådan tænker, nå, okay, hvem er hun, eller hvem er det, eller sådan et eller andet, ikke? Som sagt er det inde i hjernen, det hele sker, når man bliver ramt af en kærestesorg. Og det er det, der hedder det limbiske system, og det er så her, man skal ind for at få gang i ens lykkefølelse igen og stimulere hjernens belønningscenter. Der frigives nemlig nogle signalstoffer herinde, og der er nogle hormoner, der kører rundt. Og det er for eksempel dopamin, og der kunne det måske være en god idé at være lidt aktiv, komme ud og løbe en tur, for at hæve ens dopaminniveau. Og vi har også serotonin, som regulerer humøret. Og så er der også oxytocin, som også går under navnet kærlighedshormonet. Og der handler det altså om, at man har lidt nærvær med ens familie og venner og lidt kropslig kontakt. Så hvis man altså får gang i nogle af de her forskellige stoffer og hormoner langt inde i hjernen, og får dem op igen i niveau, så kan man altså kurere kærestesorgen. Hvis man overvinder de her negative tanker og ligesom kommer ud og har det sjovt, så glemmer man det, og så med tiden, så bliver det hele sgu okay. Jeg tror også, at det hjælper meget at tænke over, at sådan, ingen af de ting, man har i sit liv, er sådan for evigt. Så bare fordi man mister én ting, så betyder det ikke, at ens liv er slut. Det er nu 3 måneder siden, at forholdet sluttede, og Juliane er efterhånden på vej tilbage til livet. På et eller andet tidspunkt, så vågner man sgu bare op en eller anden morgen og tænker, altså vil jeg bruge mit liv på at være så pisseked af den her person, ikke? Skal der være et menneske, som kan gøre mig så ked af det? Altså skal det virkelig, kan det være rigtigt, ikke? Og nej, det kan det sgu ikke, altså. Ja, faktisk alle de ting, vi havde sagt til dig, ikke? Jo. Sådan, de blev måske klarere sådan med tiden. Præcis, ja. Jo, jeg tænker, at nu er vi fri i morgen. Så jeg tænker, at vi tager noget dyne og noget hygge, og så ser vi ser. Og jeg skal have noget. Ja.